30 drenge, ingen piger. Vi ved alle sammen, hvad de siger. Der er ingen smiger, kun en tiger. Men blødsbjørne græsset ikke kun en bliver. Fest er måske en mangel i klassen, men når vi fyrer op for bassen, hellere spruten ud af tasken, droppet rammer og læser til vores flasken. Vi har vores egen radiovært, vi kalder ham Oscar. Han er lidt sær, det kan meget vel være. Han har det svært, men med en stemme som han skal han nok få det lært. Vi har en masse pølser, men vi savner vores brød. Vi mangler flere tøser. Kom nu, vær nu sød. De siger, at jeg ikke er rigtig klog, selvom jeg skriver på over 4 sprog. Men ingen af dem kan man tale på, og på ingen af dem kan man skrive en bog. En klasse uden piger, en klasse uden drama. En klasse, hvor alle har mindst 100 timer er. Men læreren kommer aldrig til at brokse over ved larmen. Men i sidste ende, det er jo pigerne, der var. Jeg har en ambition om at blive meget rig, men for at blive det, skal jeg være et IT-geni. Jeg vil starte mit eget akademi, men ingen piger, jeg skulle have valgt biokemi. Vi har en masse pølser, men vi savner vores brød. Vi mangler flere tøser. Kom nu, vær nu sød. Har en masse pølser, men vi savner vores brød. Vi mangler flere tøser. Kom nu, vær nu sød, vær nu sød. Rister dine løg og river i dit tøj. Jeg har aldrig spist koldskål med en ske. Hvis du var en pirat, ville du så have... Se min dolk!